Så vil jeg sige velkommen til. Det er lørdag i dag. Det er faktisk det eneste, jeg ved, at klokken den er 2:02. Det er det eneste, jeg ved om, hvad der skal ske lige nu. Ej, det passer ikke helt. Da jeg oprettede den her begivenhed, da jeg fik lyst til at lave det her event, der må jeg indrømme, at jeg var fuldstændig blank for, hvad vi skulle lave i dag. Og det er jeg for så vidt stadigvæk. Så det bliver noget med, at jeg kører det her fuldstændig intuitivt. Så følg med. Jeg håber, at du sidder rigtig godt, og at du måske har hældt noget lækkert i en kop. I hvert fald så håber jeg, at du har vand i nærheden, fordi vand er meget essentielt, når vi skal have healing. Og der er ikke nogen tvivl om, at når vi skal forbinde os med de engle, der er omkring os hele tiden, så vil der være en kæmpe healing. Så sørg for at få noget lækkert at drikke, og særligt sørg for at få noget vand. Hvis nogen af jer mærker et eller andet, eller har et eller andet, I vil kommentere med, så må I meget gerne skrive over i chatten. Ja, vi tager lige hen ad vejen og ser, hvad der sker. Så sæt jer godt til rette, eller stil jer godt til rette. Jeg står faktisk op. Jeg får den bedste jordforbindelse, når jeg står op. Allerhelst ville jeg gerne stå udenfor, men jeg er ikke sikker på, at vejret tillader det i dag. Her på Fyn i hvert fald. Men sæt dig, eller læg dig, eller stil dig rigtig godt til rette. Jeg vil foretrække, hvis du har fødderne i jorden. Og grunden til, at jeg mærker min jordforbindelse bedst, når jeg står op. Hvis du bliver søsyg, og jeg står og gynger, så lukker øjnene og lad være med at kigge på mig. Det er fordi, så kan jeg bevæge mine fødder mod underlaget. Og lige nu vil jeg bede dig om også at mærke rigtig godt efter, hvordan det føles ned under dine fødder. Mærk efter, hvordan dine fødder, dine tæer rammer underlaget. Hvordan vægten kan fordeles til helt ud på tåspidserne og helt om på hælen. Mærk, hvordan det er nede i dine fødder. Husk at trække vejret. Og en af de engle, jeg arbejder rigtig meget sammen med, både til hverdag og til fest, det er ærkeenglen Michael. Og ærkeenglen Michael har jo været inkarneret som menneske rigtig mange gange. Og derfor ved han præcis, hvordan det er at være. Lige præcis lige der, hvor du er lige nu. Ærkeenglen Michael er en meget, meget, meget kærlig, meget omsorgsfuld og meget med sådan en buldrende latter. Sådan en måske en mandeversion. Og han er altid til stede, når jeg laver healing, og han er også til stede i dag. Michaels fornemmeste opgave er at forsvare mennesket. Pas på os. Og så skære de bånd, som forbinder os med det, som vi ikke længere har brug for. Det, som ikke længere tjener os til det højeste gode. Forbindelsen skærer han ren i begge ender. Så lige nu vil jeg bede dig om at tage 3 dybe vejrtrækninger. Træk vejret helt ned i tæerne, helt ned i moder jord. Og når du trækker vejret ind igen, så holder du vejret lige så længe, som du har om at trække det ind. Og det samme igen.
Og så lader ærkeenglen Michael skære de bånd, som ikke længere tjener dig til det højeste gode. De bånd, som ikke længere er løse og frie og til glæde og næring. Alle de strammende bånd. Tillad Michael at skære dig fri. Så du som Pinocchio med trådene, der falder af, kan bevæge dig frit. Bevæg dig som den du er. Gå den vej, som er din. Og kun din. Behold øjnene lukkede og mærk hele tiden dine fødder, hele tiden dine fødder i underlaget. Hele tiden behold jordforbindelsen. Michael er som sagt stor smilende og nyder virkelig sit arbejde. Så tillad dig bare at nyde hans tilstedeværelse, nyde at du bliver sat fri, at du får mulighed for at give slip. Mærk, hvordan dine skuldre sænker sig. Hvordan hver muskel slapper af. Måske får du fornemmelsen af, at jeg har lyst til at krybe sammen. Måske som sådan en kugle, folder sammen som sådan en kugle. Et spædbarn, der ligger i armen på sin mor. Følg din fornemmelse, følg det du får lyst til. Bare gør det. For vi har fået besøg af Jomfru Maria. Og hun kommer jo altid, når vi har brug for at blive healet i vores inderste kerne. Når vi har brug for, at vores indre barn får en trøst, en healing, som kun en mor kan gøre. Læg dig blot trygt i armene på Jomfru Maria. Husk dine fødder og din vejrtrækning. Mærk, hvordan hun lige så stille hjælper dig op på fødderne igen. Hvordan hun lige så stille lader dine vinger folde sig ud. Som i, at du folder dig ud. At du vokser via den healing, som Jomfru Maria giver. Mærk det her lille skub, hun giver dig ud i verden. Du kan godt. Mærk, hvordan du er omgivet af alle de her lysvæsener, som hjælper dig med at gå ud i verden, som den du er, på den vej, som er din. I din venstre hånd vil du have din skytsengel, og din højre hånd din højre hånd er fri. Din venstre hånd er også fri. Men din venstre hånd har du alligevel din skytsengel. Altid ved siden af dig på venstre side. Altid kan du række ned og lige tage hånden. Bed om at blive holdt i hånden. Din højre hånd. Ræk ud og bed om lige præcis den hjælp, som du har brug for.
Lige præcis den hånd, som er fantastisk for dig lige nu. Hold godt fast. De er ikke skrøbelige. Mærk forbindelsen, mærk hvordan du er connected med den her fantastisk lysende energi. Den her energi, som du kan suge af alt det du magter. Lige så længe du magter, lige så meget du magter. På den her måde, omgivet af alle disse lysvæsener, skåret fri og taget omsorg for. Så får du lov at stå, gå, sidde eller ligge præcis, om det passer til dig. Mærk det i alle cellerne. Mærk, hvordan du kan hive på det her altid. Mærk, hvordan du kan næres af dette lys altid. Det er altid tilgængeligt. Du lukker øjnene, stiller dig i samme position, eller sætter dig i samme position. Kan du hente den her følelse frem igen? Du kan hente det her lys, den her energi, den her uudtømmelige kilde. Kan du hente hver gang. Din skytsling, din venstre hånd, og det du har brug for i din højre hånd. Det behøver ikke være specifikt. Bare sig, jeg vil gerne have, hvad jeg har brug for. Ja, tak. Lad det her billede, lad den her følelse, lad det her blive indprintet i alle dine celler. Fylde alle dine celler. Så hvis alle andre celler glemmer, så lad i hvert fald være en celle, som husker, det var det her. Det var sådan, det var. Jeg vil gerne have dig til at tage 5 dybe vejrtrækninger. Og lige så længe du er om at trække vejret ind, lige så længe vil jeg have dig til at holde vejret, når du har trukket vejret ind, inden du puster. Okay. Og en gang til. Sidste gang. Med den her følelse intakt. Med den her følelse i alle dine celler. Jeg vil gerne have dig til at åbne øjnene, hvis de har været lukket. Jeg vil gerne have dig til at mærke, at du er i et rum. Du er stadigvæk omgivet af alle de her lysende væsener. Men at du er her på jorden som menneske. I dag. Så vil jeg gerne have dig til at tage noget at drikke. Jeg håber, du har det inden for rækkevidde. Og mens vi har
alt det her omkring os, mens vi stadigvæk har følelsen i cellerne, så skal I være meget velkommen til spørgsmål over i chatten. Spørgsmål omkring engle, spørgsmål omkring i dag, eller hvad der lige brænder på hos dig. Så skruer jeg lidt ned for musikken. Jeg håber så, at I kan høre mig. Måske er du stadigvæk fuldstændig afslappet og slet ikke i stand til at stille spørgsmål. Spørgsmål kommer jo ofte fra vores hjerne. Og det er også helt okay. I er velkommen til at blive liggende, siddende eller stående og blot nyde fornemmelsen. Jeg stiller mig blot til rådighed for spørgsmål, hvis der skulle være sådan nogle. Det er nyt for mig at høre, at engle har været inkarneret som mennesker. Ja. Altså den eneste, jeg kender til, som har været, der har garanteret været flere, men den eneste, som jeg kender til, der har været her på jorden, det er Michael. Ærkeengel Michael. Og det har han været, fordi det eneste sted, vi kan opleve, eller vores sjæl kan opleve følelser, det er faktisk her. Og for at kunne beskytte os og passe på os, så har han ville prøve en tur i karusellen, so to speak, følelseskarusellen, eller flere. Så derfor. Ja. Har du arbejdet med engle før, Susanne? Ikke rigtigt. Nej. Jeg tror, jeg har en enkelt lille artikel på min hjemmeside om Ærkeengel Michael. En artikel, som det er planen at udbygge. Men jeg må jo indrømme, at det er ikke blevet til nu. Det kommer. Vil det sige, at engle ikke kan føle noget? Det vil sige, at følelser er noget menneskeligt. Og det er jo super mega meget svært at forklare. Fordi følelsen af ikke at have nogen følelser er også en følelse. Så det er noget menneskeligt. Og det er, jeg har under en healing prøvet at være in between lives. Altså imellem livene, der hvor vi er et andet sted end inkarneret. Og vi kan jo både være inkarneret her eller på andre planeter. Fordi der er liv på andre planeter. Og det at være imellem livene det er faktisk umuligt at forklare med menneskelige ord, fordi det er ikke noget, vi mennesker kan forstå. Også fordi vi mennesker har jo bygget en hjerne på, som skal bruge nogle ord for at opfatte ting. Men det handler jo ikke om at der ikke er følelser. Fordi det bringer jo nogle følelser op i vores hjerne, når jeg siger, at der ikke er følelser. Men det er bare det eneste sted i universet, hvor vores sjæl får mulighed for at afprøve forskellige følelser. Og lige pludselig så giver det rigtig god mening, hvorfor vi i vores liv prøver så mange forskellige følelser. Fordi det er et sted, hvor det er hårdt at være på jorden. Og det er derfor, at nogle af os får længsel efter at komme væk. Fordi det er mega meget hårdt at være her. Der er også bare mega mange gaver her på jorden. Der er rigtig meget, som vi jo gerne vil have med, når vi står oppe og skal planlægge det næste. Hvad er det næste, der skal ske?
Hvis vi tror på, at det sådan er en tidslinje, der er jeg ikke helt. Men ja, det er meget svært at forklare. Jeg tror på, at der er noget mellem himmel og jorden, men når man har det psykisk hårdt og føler sig alene, hvordan beder jeg om styrke til at klare det? Hvis du har det psykisk hårdt, og du føler dig meget alene, så er det lige præcis de to, vi har haft fat i dag. Det er ærkeengel Michael. Han giver dig styrke, han kan hjælpe. Altså jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har siddet med noget teknisk udfordring, typisk med min bil, hvor jeg bare lige pludselig kan råbe, Michael, det gider jeg simpelthen ikke, det pisse, jeg får det til at virke. Og ja, han bander også. Og så kører vi. Og så er det Jomfru Maria, som hvor vi simpelthen kan lægge os i fosterstilling i armene på Jomfru Maria. Da jeg havde det rigtig skidt i en periode, så lagde jeg mig simpelthen til at sove i fosterstilling. Og så lukkede jeg øjnene, og så åbnede jeg mit hjerte for, at Jomfru Maria, hun holdt mig om natten. Og så havde jeg det bedre, da jeg åbnede. Og det kan man også gøre, når man tager en lur. Kigger over på min sofa, min elskede sofa. Men du kan også gøre det, når du tager en lur. Så det er de to, du skal åbne for. Men du skal også vide, at når du arbejder med ærkeengel Michael, så vil han også gerne have dig fremad. Ligesom Jomfru Maria i dag rejste jer op og sagde, kom videre. Vi skal gå videre. Fordi der er ikke nogen af englene, der egentlig har lyst til, at vi bare ligger hen og bare ligger. Vi skal selvfølgelig have den healing, vi skal have, men som I kan se, et kvarter, så har vi fået en virkelig powerful healing i dag. Så hvis vi åbner og siger, at jeg er klar, jeg er modtagelig, så tager det ikke lang tid. Og når man har det rigtig hårdt, så kan det være svært at tro på, men det er faktum. Hvad kan jeg gøre for at åbne mere op, så jeg bedre kan se englene? Du skal da være med at hænge dig fast i, hvordan de viser sig for dig. Det er punkt 1. Og punkt 2, så handler det rigtig meget om at overlade til dem og vise sig, så du kan se dem. Engle kan jo tage form præcis så det passer til den enkelte, og i øvrigt også være mange steder på samme tid, og alt muligt andet. Jeg er dybt fascineret af det. Det er meget, meget spændende. Men de kan også vise sig for dig præcis, så du kan se det. Altså mine børn er for eksempel ikke i tvivl om, når der ligger en lille hvid fjer, så har der været en engel forbi. Det er slet ikke noget, de tænker over. Der ligger en engelfjer, mor, og så går de videre. Nogle gange samler de den op, hvis den er ekstra smuk. Se mor, nå ja, og så ved vi, at der har været en engel. Og det er jo ikke noget med at kunne se englen. Vi ved bare, at den har været der. Så prøv at lade være med at sætte fokus på, altså hjernefokus på at åbne mere op. Luk øjnene og åbn dit hjerte. Skal vi svare til jer? Velkommen. Når vi arbejder med engle, så handler det rigtig meget om at turde overgive sig til, at de rent faktisk er der. Og så handler det rigtig meget om, der er nogle af specielle ærkeengle, som kan være meget, som godt kan lide at holde på formerne, hvor vi gerne må tale pænt, og vi gerne må være sådan meget højtidelige omkring det. Og det er sjældent de engle, der arbejder sammen med mig, for vi taler ikke helt samme sprog. Og derfor arbejder jeg rigtig meget sammen med ærkeengel Michael. Han har engang spurgt mig, om jeg er meget tungnem, eller om jeg bare ikke fatter det, han siger. Fordi der havde han gentaget sig selv under 3 eller 4 healinger, og sådan lidt, hvad er det, du ikke fatter? Og så grinede han, sad over et hjørne og grinede. Så altså vær åben for, at de rent faktisk kommunikerer til dig, men du måske ikke hører det, for du tænker, måske tænker du, det er ikke højtideligt nok, eller sådan kunne en engel ikke finde på at sige, så jo, det kan de godt. Hvad med at lave et healings-engle-forløb? Hej Camille. Ja. Ikke nogen dårlig idé. Ikke nogen dårlig idé. Bestemt en mulighed.
Og I er jo velkommen til at skrive til mig, hvis der er et eller andet, I har lyst til at få mere af, eller et eller andet af mig. Jeg kan love jer, at i det nye år, senest i det nye år, kommer der rigtig meget nyt for mig. Også en healing. Ja. Der er flere, der har en kommentar, eller et spørgsmål, eller noget, I gerne vil have uddybet, og vil have mere af, eller noget, inden I skyder løs. Og så hele tiden husk, at vi har altså indprintet de her følelser. Det her, vi stod midt i, den her enormt kærlige energi, som du stod midt i, den har vi indprintet i dine celler. Så husk at lukke øjnene, og måske tage hænderne til langs siden, eller sætte dig der, hvor du sad, lige der, og mærk, at det faktisk er muligt at genskabe den. Sidder og nyder at se mit lys. Tak. Selv tak, Charlotte. Fantastisk. Tak, siger Camilla. Det ser jeg frem til. Jeg tror faktisk, I alle sammen kan læse med, men jeg kommer til at læse det op alligevel. Fantastisk. Og jeg er rigtig glad for, at I ville være med. Det er jo vidunderligt. Intet mindre. Og jeg har jo optaget det hele, og ja, jeg sender det ud. Jeg tænker, at det kan man godt sende ud. Det kan folk, der ikke er med, sagtens få en masse ud af. Det er godt. Men hvis ikke I har flere spørgsmål, så vil jeg faktisk sige tak for i dag. Og sige velkommen til, og holde endelig øje med både min Facebook-side og min hjemmeside og alt muligt andet. Der skal nok komme noget nyt til jer. Så pas godt på dig selv. Hej hej. Selv tak, Susanne. Selv tak, Anna.